Ja. Okay. Godmorgen, Per. Godmorgen, Brian. Så lykkes det igen. Klokken 5. Nu skal vi snart til at holde en pause. Skal vi ikke have noget kaffe? Jo, det nærmer sig. Og det er jo ikke mange timer siden, du var der sidst. Nej. Tillykke med bukken. Tak skal du have. Per skød en fin. Ej, det er en fin ule i 6-hænder. Meget fin. Tyk i bunden. Fin perker. Dejlig buk. Ja, en flot buk. Og vi har egentlig en ganske fin pyrsand lidt til den. Det er rigtig godt. Dejligt. Ja. Jamen, bedre start på dagen kan man vel ikke ønske sig. Nej. Nej. Vi skal have en pause. Vi holder en pause. Ja. Kaffe og te, lidt morgenbrød, så kan vi køre en tur. Ja. En god morgenstund for et par af de danske jægere. Som I kan se, så har de hygget sig. Og glade ansigter kan vi jo aldrig få nok af. Aller sidste aften. Henning har igen været heldig og dygtig. Skudt en fantastisk fin buk. Well, and want awarded King of the Hunt in this club. It is Mr. Henning Jensen. Bravo! Det der er indkvarteringen, der ligger ved Kvitsin, som vi bruger i forbindelse med bukkejagterne. Super fin indkvartering, god mad, god beliggenhed, stille og roligt sted. Går nu indenfor i receptionen. Den fine spisestue, restauranten. Læg mærke til de fantastisk smukke lofter. Receptionen. Nedgangen til kælder. Morgenmadsrestaurant. Rigtig hyggeligt. Dejlig kølig temperatur på en varm sommerdag. Restauranten, hvor morgenmaden bliver indtaget. Og
selvfølgelig er der også en bar til aftenhygge. Har mulighed for at spille billigere. Alle værelser er med toilet, bad, enkeltseng eller dobbeltseng, fjernsyn, trådløs internet på hele hotellet. Virker super fint det hele. Alt i alt